Hej med jer. Jeg hedder Benat, og jeg kommer og spiller den 8. august på Da Vinci i Aabenraa. Jeg har hørt lidt om, at der skulle komme en skumkanon, og der bliver også holdt noget fødselsdag og en masse brætterballade. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg kommer og spiller en time, og jeg spiller en masse Future House og et par af mine egne numre. Jeg har kun et nummer, der er udgivet, men der er 2, der ligger og venter, og dem får I at høre i løbet af natten. Så jeg glæder mig rigtig meget. Da Vinci, vi ses. Thank you.